Hej, mit navn er Søren. Vi er her på Sønderhøj 30, hvor Erhvervsakademiets hovedcampus befinder sig. Og af de 5.000 studerende, vi har i alt, der er den største andel lige netop her på adressen. Kom ind for at få en rundtur. Så kom vi indenfor her i kantineområdet på Sønderhøj 30. Vi har jo en dejlig stor kantine her, hvor der er op til 400, som kan spise af gangen. Der er selvfølgelig lidt tomt her i øjeblikket, men normalt er der masser af liv med flere tusind studerende her på adressen. Kantinen den byder på en stor variation af mad og drikke. Super kantine vi har. Og det er også her i lokalen, at der ofte bliver afholdt store tværgående arrangementer som foredrag og fester. Så kom vi op på vores bibliotek. Det er her, man kan få hjælp til alt fra litteratursøgning til sine projekter eller låne udstyr, som eksempelvis hørebøffer, som reducerer støjen. Og så er der også her, vi har en boghandel, Faktum Books, som ligger herovre. Her kan man købe alle sine studiebøger og kompendier, og som aktiv studerende får man også en rabat her på Erhvervsakademiet. Og hvis teknikken den driller, så har vi vores IT service desk, som ligger herover, hvor man får hjælp til sin opsætning af PC og office pakker og så videre til studiebrug. Her på Erhvervsakademiet er vi kendetegnet ved, at vores uddannelser er meget praksisnære. Vi arbejder derfor ofte i grupper og med projekter. Og derfor sidder vi også i en bog som den her, som er et eksempel på nogle af de mange kroge, vi har, som vores studerende bruger rigtig meget i den sammenhæng. Ja, vi skal nok også se at komme videre. Vi har mange kvadratmeter, vi skal igennem. Går du med en drøm om at starte din egen virksomhed, eller har du en fix idé, så har vi vores facilitet Grow. Her kan du ansøge om en kontorplads, hvor du får i øvrigt sparring af vejledere, som har erfaring fra startups. Og så kan du jo få din virksomhed til at vokse. Her ser I et af vores klasselokaler, som normalt er fyldt med studerende. I øjeblikket er det vores undervisere, som sidder og forbereder sig til, at I kommer til sommer. Og som I kan se, så overholder de alle retningslinjer med afstand og håndsprit. Her på akademiet er vi også handicapvenlige. Vi har elevatorer, ramper og selvfølgelig også de rigtige toiletter. Her er vi i vores Student Service Center, som er her i stuen på første og anden sal. Det er her, du får vejledning til alt fra uddannelsesretning til trivsel og hjælp til praktik og udlandsophold. Og er der knas med SU'en, så er der også her, du får hjælp. Nu skal vi ud på en lang gåtur op til vores hovedindgang, så lad os bare mødes der. Nu vil jeg vise jer vores nyeste bygning her på Erhvervsakademiet. Følg med mig. Vi beklager byggerodet, men flere studerende, flere biler. Men her kommer der i hvert fald nye parkeringsfaciliteter, så vi er sikre på, at alle har en plads, når de kommer til studiet. Så ankommer vi til vores nyeste bygning, som er Sønderhøj 7G. Kom indenfor. Her på Sønderhøj 7G, der holder vores finansstuderende og vores byggekoordinator og vores jordbrugsteknologer til. Det er en bygning, der kun er et år gammel, og der er kælet for sanserne. Der er blandt andet malerier på væggene. Faktisk dufter der stadigvæk lidt af ny maling. Og så er det i øvrigt også her, hvor du som studerende kommer i god form. Kom med en tur op ad trapperne. Og så er det jo rart, at der også er nogle gode møbler at sidde i eller ligge i. Særligt vores jordbrugsteknologer føler sig rigtig hjemme her i bygningen. Man kan nærmest sige, at man er i ét med naturen. Har man brug for noget frisk luft mellem lektionerne, så skal man bare gå den her vej. Ikke den slags luft, men frisk luft. Så har man en nydelig udsigt herude over hele byen.
Det var alt her fra bygningen på Sønderhøj 7G. Lad os komme tilbage til hovedbygningen. Efter en produktiv studieuge håber vi ikke, at vores studerende de er helt i kælderen. Men ikke desto mindre, så er det der, vi skal ned nu. Nu skal vi ned i Erhvervsakademiets officielle studiebar, Basement. Hele ugen er vores studiebar åben for gruppearbejde. Men torsdag og fredag kl. 11.30, der er baren åben. Tak fordi du så med. Jeg håber, vi ses til sommer.